Halløj og velkommen til en video, hvor jeg i dag vil sprudle af kreativitet. Vi har sunde ingredienser på vores liste. Og hvad jeg nu skal bruge sådan nogle frækkerter til her, det bliver du nødt til at blive hængende for at finde ud af. For det bliver bare spændende. Altså sådan en lille lidt fis og ballade her fra mig af, fordi vi er kommet ind i december, og det er bare pivmørkt, og der er stadigvæk en allerhelvedes masse corona ud over det hele, og restriktioner, jeg skal komme efter, der skal jeg, og jeg synes faktisk, at det er begyndt at blive, det har det været i lang tid, lidt til den hårde side. Så jeg er gået over i den anden grøft, og er måske decideret blevet en anelse fjollet. Og apropos fjollet og kreativitet og så videre, så er det jo altså det, som jeg vil præsentere lidt for dig her i dag. Jeg er blevet møghamrende inspireret af en fantastisk YouTube-kanal, der hedder Det Gule Køkken, og som Therese laver. Og der har jeg sat et link ned i baren til dig, hvis du skulle være lidt interesseret i at høre lidt om planter, fordi det er noget, Therese, hun ved en hulens masse om. Og hun er smadret god til at formidle og kan netop give noget inspiration til, hvordan man kan komme i gang med at arbejde med planter. Og hun arbejder jo blandt andet ud fra alle de planter, som vi kan finde ud i den smukke danske natur. Og det vagtsomme øje kan måske også bemærke, at jeg her har fat i planter, som man måske ikke så nemt finder ude i den danske natur. Til gengæld finder man den her slags i bunden af mit køleskab, så den ved at være lidt over sidste salgsdato. Så det er faktisk nu, det skal bruges. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke lave noget saft? For det var det, Therese hun lavede i sin video, som blev udgivet her for en 4-5 dage siden eller sådan noget. Jeg fik endelig tid til at se den nu her, og jeg blev bare så inspireret, at jeg tænkte, ja da, nu er det så, at jeg skal lave min saft. Jeg laver en saft, som er sådan immunsystems boostende, og så i hvert fald også sådan lige giver mig lidt godt humør. Og der har jeg fundet nogle citrusfrugter. Jeg har fået en gammel appelsin. Der var også to lime, der lå derinde, og en halv øko-citron, som også var ved at være på tide at få brugt. Og så en kæmpe klump ingefær. Jeg tror måske ikke lige, jeg skal bruge det hele på en gang, men det kan jeg i hvert fald godt lide. Og så havde jeg nemlig også i fryseren, måske kan du også se med her, det er de her lækre havtorn, som vi har frosset og lige taget op nu her. Og så har jeg nogle små rosenknopper, som jeg også vil putte ned i min drik her, fordi det gør, at jeg får godt humør. Og det er jo ikke så tosset endda. Og så også fordi, at der er det duft i dem. Det er en rose, som hedder Rosterix, som er en historisk rose, som også den dag i dag stadig bliver brugt til at lave altså ægte æteriske rosenolie ud af. Så den skulle måske også have lidt smag, lidt flavor, og måske underkøbet også lidt farve, som jeg i øvrigt også blev inspireret af ved at læse kommentarerne nedenunder Det Gule Køkkens video. Så det, jeg skal i dag, det er, at jeg skal simpelthen bare snit det her fint over i gryden med lidt vand, lad simre og koge, og så skal der jo selvfølgelig også noget magi i, det er klart. Jeg er trods alt heks, og der er blandt andet noget energi og magi i den måde, som dem her de er blevet høstet på. De er blevet høstet ved fuldmåne her i løbet af juli måned. Ja, det har jeg en siddel, der står på. Og så har jeg nogle ord, som skal siges over min drik, når den er blevet færdig, og den kommer på flaske. Og det er det, som jeg gerne vil lave en lille video på her i dag. Den bliver formentlig nok ikke så lang, for jeg klipper det lidt sammen. Du behøver ikke at stå og kigge på, at vandet det kommer op og koge, fordi når man står og venter på det, så tager det jo 7 lange og 7 brede. Men måske kan du også blive inspireret, ligesom jeg blev af at se Thereses video. Og lave en lille heksedrik, som kan få humøret op at køre her i de mørke vintermåneder. Lad os prøve at se.
Og så skal vi til at lege. Vi har simpelthen skåret ud. Det er altså med skrald und alles. Ligesom jeg kan få det her op i. Citroner. Og appelsin. Mit alles. Og lime. Sådan. Det bliver sådan lidt rustikt. Og så besluttede jeg mig for, at det ikke bare var lidt ingefær, men en hulens masse ingefær. Ja tak. Og så tager jeg lige dem her. Så kommer de simpelthen også på. Havtorn. Det ser vildt flot ud. Altså, jeg håber kameraet kan tage farverne her. Sådan. Og sådan. Og så skal vi have vand på også. Og normalt så putter jeg bare vand til det sådan. Ish. Dækker. Lad os lige prøve at se. Jeg tror faktisk ikke er helt tosset det her. Lad os lige få det op og koge lidt. Yes, cutscene. Og så er vi oppe og koge. Jeg ved ikke lige, om det dukker sådan fuldstændig til på kameraet her, men jeg tror godt, man kan se, at der er kommet lidt skum på heroppe fra olien fra citrusfrugterne. Og de små roser her er begyndt at afgive deres kraft ned i vandet her. Nu skal det have lov til at stå og simre. Nu skal jeg lige skrue lidt ned herfra. Så det ikke får alt for meget. Det skal bare lige have lov til at stå lidt tid her, mens jeg forbereder lidt flaske og lidt andre ting og sager her, som det kan komme ovenpå. Så bliver vi færdige, og energiboostende glædestonic, lavet den 4. i 12. til lykke og godt humør. Ah, men hallo. Dem blev sgu da flot. Prøv lige se den farve der. Fedt nok. Den er altså varm stadigvæk, så den står lige og køler af her på flasken. Så har jeg lidt krystaller rundt om, som altså dem her, dem kender du jo sikkert godt. Det er jo selvfølgelig den kære bjergkrystal i forskellige afskygninger, og så også en lækker amatyskloster her. Røgelsen, det er en, der hedder Mimosa fra Morningstar, og jeg er simpelthen gået direkte efter næsen. Den der følelse, jeg får, når jeg dufter til den der, det er det, jeg putter ind deri. Helt vildt genialt. Nu skal det egentlig lige have lov til at stå og for det første køle lidt, og få lidt gode energier. Og så er jeg klar til at få en energiboostende glædestonic til lykke og godt humør. Yes, enjoy! Vi ses! Nå, så bliver det aften. Og den er kølet helt ned og har været i køleskabet et stykke tid. Og nu skal den selvfølgelig også lige prøve at smage, for ellers så kan jeg jo ikke frigive sådan en video, som jeg absolut intet ved om, hvordan vil smage. Det vil sige, har jo nok lidt en fornemmelse af, at det vil blive til den sure side, og med en rigtig god kraftig smag af ingefær. Jeg tager den som en snaps. Og dufter i hvert fald meget kraftig af citrus. Og man kan godt smage, eller fordømme de der havtårn igennem også. Den er faktisk slet ikke så bitter, som jeg havde regnet med. Altså de der bitterstoffer, som ligger i den hvide del af skallen på citrusfrugterne. Den er selvfølgelig også med. Men kan man mærke det allerede? Det tror jeg nok, man kan. Godt humør. Det er fedt. Der er simpelthen glæde på glas. Den er faktisk virkelig god. Der er jo ikke sukker i den her, så flasken her, den kommer selvfølgelig med låg på og så ind i køleskabet her igen. Og så nyder jeg sådan nogle her i løbet af om morgenen og måske en til om eftermiddagen, når man kommer hjem fra arbejde. Og så, så længe den er god. Altså man bruger jo sådan lugtesans og sin synsans for at finde ud af, om sådan noget det er godt. Men altså i hvert fald den første uge plejer det at være helt fint. Og jeg plejer faktisk også at køre de første 2 uger uden problemer. Og så plejer der heller ikke at være mere tilbage. Så
godt på køl. I øvrigt kan det jo selvfølgelig også bare fryses, hvis du har sådan de der fryseposer eller fryseterninge, isterningebakker, hedder det vel bare. Så kan det puttes i sådan en, og så kan du bare tage sådan en lille ice cube op, og så har du også en lækker lille tonic til senere også, hvis det skulle være. Skål! Og rigtig glad jul. Vi ses!